Så er vi på byggepladsen. Der var lige en kat. Og sådan ser det ud lige nu. Det ser ud som om vi bare har ladet fliserne ligge. Men nej. De har været oppe. Og der er blevet støbt understøtninger 90 cm ned i jorden. Der er lavet stolper, som skal bære terrassen. Terrassebrædderne kommer til at ligge oven på de der stolper. Og herover har vi liggende de bjælker, som skal bære terrassen. De ligger lige klar til at sætte op. Og hvis vi lige bevæger os den anden vej, så kan vi herhen og kigge. Der ligger simpelthen alle brædderne, vi skal bruge. Brasiliansk IP3 FSC-mærket og lige klar til at blive sat op på terrassen. Sådan der. Tilbage til studiet.